Vi har fået til opgave at udarbejde en forretningsplan for Kenneths virksomhed. Og her er nogle baggrundsoplysninger om Kenneth. Han hedder Kenneth Larsen. Han bor i Brabrand 8220 Danmark. Hans website er www.cykelimport.dk. Hans e-mail er kenneth@cykelimport.dk. Hans telefonnummer er 41 60 03 98. Hans CPR-nummer er 03 05 86 12 69. Han er gift med Nan. Sammen har de et barn, en dreng på 4 år, og så har han en HHX-uddannelse. Og her kommer så et resumé af forretningsplanen. Jeg hedder Kenneth Larsen og er 25 år og bor i Brabrand tæt på Aarhus. Jeg har studeret HHX og arbejder nu i min egen virksomhed. Jeg har en kone, Nan. Sammen har vi et barn på 4 år. Nan og jeg mødte hinanden på forretningsrejse i Italien. Jeg har overtaget cykelimportvirksomheden fra min morfar. Da jeg overtog virksomheden, fik jeg lavet egen hjemmeside for virksomheden. www.cykelimport.dk. I virksomheden Cykelimport har vi i samarbejde med vores hollandske kontakt planer om at lave en stor importvirksomhed, som så skal sælge cyklerne videre til alle danske cykelforretninger. Som udgangspunkt har jeg 300.000 kroner i kapital med gode muligheder for lån. Vores sortiment vil komme til at bestå af grundmodellerne, mountainbikes, racercykler, citycykler samt ekstra tilbehør, som f.eks. en cykelanhænger. Vi forventer et forholdsvis stort overskud, men det er samtidig et realistisk overskud. Min egen rolle i firmaet forventes at blive indkøbschef, da jeg har god kontakt med den hollandske produktionsvirksomhed. Jeg har yderligere planer om at ansætte 4 medarbejdere. En økonomichef, en salgschef og 2 lagermænd. Vi forventer dog en udvikling i ansatte, samt en udvikling i overskuddet med årenes løb. Vi laver en SWOT-analyse af cykelvirksomheden. Det er en styrke, at hans familie har været i cykelbranchen i 64 år. Det er en styrke, fordi de har kendskab til cykelbranchen og har skabt sig et navn, som f.eks. kan bruges i forbindelse med indkøb af cykler, hvor de allerede har en god kontakt i Holland. Hans HHX-uddannelse og tidligere job som indkøber for non-food er også en styrke. Det er en styrke, at han har den rigtige uddannelse med i bagagen og har noget erfaring inden for handel, f.eks. som indkøber i dansk supermarked. Det er også en styrke, at hans kæreste arbejder ved et reklamebureau. Det er en styrke, fordi Kenneth sandsynligvis kan få vejledning, når virksomheden skal lave en reklame. Der vil også være mulighed for at få billig eller måske gratis reklame igennem sin kæreste. Det er også en styrke, at de handler direkte fra fabrikken til importpris. Det er en styrke, fordi de derfor får produkter til importpris, som er meget lav. De får derfor en stor fortjeneste på salg af cyklerne. At de har 300.000 kroner i friværdi i deres hus til kapital, det er en styrke for virksomheden, da de ikke skal ud og låne så mange penge, og der er derfor større mulighed for lån hos banken, da beløbet er knap så stort. Under svagheder der har vi mangel på erfaring inden for cykelbranchen. Det er en svaghed, fordi han ikke kender så meget til de cykler, han køber ind osv., da han ikke har været i cykelbranchen før. Nu er vi kommet ned til eksterne, og under muligheder, der de har nogle trofaste producenter. Det er en mulighed, fordi at producenterne synes, at samarbejdet fungerer, og derfor ikke springer fra og går over til konkurrenterne i stedet for. Det er en mulighed, at producenten vil sælge til flere butikker i Danmark, men kun gennem én importvirksomhed, nemlig Kenneths. Det skal ske ved salg til 50 eller 100 butikker, i stedet for de 10, som de har nu. Det er en mulighed for, at de kan blive en større virksomhed, og dermed øge deres omsætning markant. Det er en mulighed, at banken er meget interesseret i projektet, fordi så er det nemmere at låne penge og få gode råd med på vejen. Det er også en mulighed, at vi cykler meget i Danmark, fordi det øger salget af antal cykler. Samtidig oven på en finanskrise, hvor befolkningen har købt brugte og billigere cykler, så er der nu større muligheder på cykelmarkedet end i finanskrisen. Det kan dog samtidig være en trussel, fordi vi er blevet mere bevidste angående vores pengebrug, og vi er blevet mere prisbevidste, hvilket kan være en trussel, fordi så køber befolkningen stadig brugte cykler. Under trusler har vi flere konkurrenter, fordi det kan resultere i et tab af markedsandelen. Virksomhedens idé er at dække behovet for cykler til cykelforretninger i Danmark til en overkommelig pris. Her er Kenneths personlige ressourcer, og her er hans
styrker og svagheder. En af hans styrker er, at han sparer 300.000 kroner op, og det er en styrke, fordi han ikke behøver at gå ud og låne alt for mange penge, og derfor kommer han så ikke til at skylde så meget. Han har arbejdet som indkøber før, og det er så en styrke, fordi han kender spillereglerne, og fordi han med stor succes har arbejdet med indkøb af produkter, og derfor eventuelt kan presse prisen ned eller lignende. Han har allerede en producent, som han kan handle ved. Det er en styrke, fordi han ikke skal ud og finde en helt ny producent på et marked, hvor der umiddelbart ingen kontakter har, og derfor kan han gå direkte i gang med indkøb af cykler. Så har vi fundet en svaghed ved ham, og det er, at han har mangel på erfaring inden for cykelbranchen, som vi også har haft oppe i SWOT-analysen. Og det er det, fordi han ikke kender så meget til de cykler, han køber ind, og så videre. Så skal vi til lidt om selve produktet og dets kvalitetsniveau. Kvaliteten på cyklerne, du køber igennem cykelimport, den er i top. De bliver bestilt hjem fra en udlandsk produktionsvirksomhed, som vi har besøgt og godkendt deres arbejde. Vores produkter bliver leveret til cykelimport i store lastvogne, indpakket i noget emballage, som kan stå imod selv de værste rystelser på vejene. Sortimentet består i racercykelklassen af mærket GT, model GTR4 i farverne sort lime, som ses på billedet nu, og i blå-hvid. I mountainbike-klassen er mærket Cannondale i modellerne Cannondale SL4 og SL5 fås i farverne sort-rød, som I kan se på billedet nu, og blå-hvid. Citycyklerne fås i 2 forskellige mærker, henholdsvis Everton og Avenue. Der findes 4 forskellige modeller hos Everton, og det er City Zone 3 gear herrer i farverne blå eller rød, og City Zone 3 gear hos kvinderne i farverne lilla eller sølv. Og så er der Everton Sport med 7 gear i både herrer og kvinder, som fås i farverne sort eller hvid. I mærket Avenue fås flere forskellige varianter, f.eks. Airbase Anniversary 9 gear i herrer i farven guld. Airbase 9 gear i kvindemodellen findes i farverne turkis, hvid eller grøn. Samtidig tilbyder Cykelimport cykelanhænger med regnslag, cykelstole, cykelhjelme, cykellåse og cykelcomputer til en overkommelig pris. For køb af varer hos Cykelimport leverer vi en rigtig god service, samtidig med at vi hjælper og rådgiver kunden. Det er servicemindede medarbejdere, som kender faget og kender cyklerne ud og ind. Under købet vil vi pakke og fragte de bestilte varer, så de kommer sikkert frem i god behold. Efter køb af vores cykler vil der være en 1-års garanti. Det betyder, at hvis en cykelforretningskunde meddeler en fejl efter 7 måneder, så kan cykelforretningen henvende sig til os og kræve en erstatning. Og så vi skulle fastsætte en pris for cyklerne, og det har vi gjort ud fra efterspørgselsorienteret salgsprisfastsættelse. Og ifølge denne markedsundersøgelse kan Cykelimport sælge 4.000 cykler med en fast pris på 2.000 kroner, men med en prisnedsættelse på 5% får man pludselig en øget afsætning på 15%. Eksempel 1 giver 3,4 millioner i overskud, og eksempel 2 giver 3,450.000 kroner i overskud. Det vil sige, at AP Larsen tjener 50.000 mere ved brug af eksempel 2, og samtidig med det gør de deres gode samarbejdspartnere i Holland en tjeneste ved at købe 600 flere cykler, hvilket giver hollænderne et større overskud. Ved benyttelse af denne metode er Cykelimport sikker på at få solgt minimum 4.000 til 4.600 cykler og få en fortjeneste på 750 til 850 kroner per cykel de får solgt, og komme ud med et samlet overskud på 3,4 millioner kroner. Så har vi markedsbeskrivelsen, og konkurrenceformen vil være monopolistisk konkurrence, da der er mange sælgere på markedet, og det er et heterogent marked, da det ikke er alle varer, som er ens. Altså der er mange designs, forskellige funktioner og forskellige gear, så der er mange cykler, som kan være meget forskellige. Og derfor kan der også være mange sælgere, da der er et stort udvalg. Så skulle vi lave en analyse af en konkurrent, og her har vi så valgt Vinter AS. Og deres målgruppe er fra 3 til 60-årige, da de sælger legecykler, juniorcykler og voksencykler, men nok hovedsageligt voksencykler. Deres produkt er cykler, og kvaliteten det er, så det kan holde til det danske vejr. De skriver ind på deres hjemmeside, at de tager højde for de krav, forbrugeren stiller, og det er et enestående kvalitet med maksimal kørekomfort. Deres design er meget klassisk, som de også selv skriver ind på deres hjemmeside. Og deres cykler er til designorienterede cyklister, men også til dem, der ønsker et mere anonymt transportmiddel. De skriver, at de har et
at de har det klassiske sortiment, hvilket jeg også vil mene, hvis man så på deres cykler. På deres børnecykler er der 5 års garanti på stel og forgaffel, og 1 års garanti på andre dele, og så er der 2 års garanti på deres elcykler, som jeg har fundet inde på deres hjemmeside. Promotion. De benytter sig ikke rigtig af reklame, da de har et godt brand, og de ikke sælger direkte til forbrugeren, men igennem en forhandler, som så reklamerer i butikken og nogle gange i nogle reklamer. Der er intet personligt salgsarbejde, da de ikke har egen butik, men går igennem en forhandler. Så er vi nået til Place, og der er der ikke rigtig så meget at sige, andet end de ikke har nogen butikker. Så er der Price. Vinters priser er standardpriser, hvis man kigger på de nærmeste konkurrenter som Kildemos cykler. Og så her er regnskabstallene for Vinter AS fra 2008 til 2010. Og som du kan se, så er omsætningen ikke oplyst i nogle af årene. Men årets resultat er oplyst, og de har oplevet en stor stigning. Årets resultat er nu på knap 5 millioner her i 2010. Afkastningsgraden til ejerne, den er også vokset markant, og det er jo kun noget, der behager ejeren. Og så lidt om virksomhedens ejerform. Vi har valgt, at det skal være en enkeltmandsvirksomhed, og det har vi gjort, fordi at der er få formelle krav, mulighed for at træffe hurtige beslutninger, fordi det kun er kendt, der er direktør, og fordi der ikke er nogen krav til størrelsen af indskud af egenkapital. Det er dog en lille satsning, der kendt herefter hæfter med alt, nemlig hus, bil, formue osv. Men da markedet ser sikkert ud, og med den hollandske producent som partner, er risikoen ikke så stor. Det er samtidig den typiske ejerform inden for detailhandel. Her har vi en organisationsplan for virksomheden. Ken, han er direktør i virksomheden og samtidig indkøbschef. Så har vi en salgschef og en økonomichef og 2 lagermænd, da deres cykellager det er kæmpestort. Som I så på det dias før, så har virksomheden planer om at have 5 ansatte i 2011. Og det står der også her i det skema her. Og i 2012 har de forventning om, at de får 7 nye medarbejdere. I 2013 har de planer om at ansætte 2 nye medarbejdere. Og som I ser, så har de en stor omsætning, og overskud det er også kæmpe stort, og det er også stigende. Grunden til det fald, der er i 2012 i overskud, det er på grund af de 7 nye medarbejdere. Fordi de skal også have en kæmpe løn jo. Så